Sidder du og mangler billige og sikre FIFA-coins, så tjek FIFA-coinzone.com ud og brug rabatkoden FIFA-coin for 5% rabat. Der er link i beskrivelsen. Vær så sammen og velkommen til endnu en video. FIFA 16. Demon, den er kommet ud, eller ja, den er faktisk kun kommet ud i New Zealand, men jeg har simpelthen også så smart at lave en New Zealandsk account. Så vi har simpelthen FIFA 16 her i gang med at downloade lige her, så lige om lidt, så kan vi simpelthen få lov til at prøve det. Jeg glæder mig sygt meget. Det er jo nemlig sådan, hvis man opretter en account i New Zealand, så er tiden jo lige lidt foran, og der er den allerede kommet ud. Men så er det bare at vente. Nu hvor jeg sidder og venter her, så kommer jeg lige i tanke om, jeg har simpelthen fået nyt værelse. Jeg har fået det nye værelse her. Jeg vidste ikke, at det ville gå så hurtigt. Min forældre sagde bare, du skal flytte. Okay. Den er færdig. FIFA 16. Så er det startet. Så er den startet. Hold da fast. Oj. Så bliver det en fodbold. Det er jo genialt. Okay, kom nu videre. Nu har vi set nok af det der. Jeg vil bare gerne spille. Den er langsom. Ej. Det er altså ikke lige et tidspunkt, det skal ske. Det er der Bentner. Han er Bentner. Skudfinden. Så kører vi. Bale. Første mål FIFA 16. Allerede med Bale. Ej, jeg skulle løbe ud til kameraet. Vi prøver lige at score igen. Der er ingenting. Dommerne i FIFA 16, det er i hvert fald ikke blevet bedre. Kør. Sådan der. Nej, nu kører jeg. Hvorfor trykker jeg på det der? Skål lige igen. Så er Bale dybt. Så har han kørt. Så er det bare godnat. Ja. Så er det ud til kameraet her. Kom ud til kameraet. Ja. Det virker. Du gjorde det. Så laver han den ud til kameraet. Skal vi lige ud af det her? Lol. Det er foot draft nu. Så er vi i gang med foot draft. Vi tager den her 4-3-3-3-3. Anfører. Der tager vi en Aguero. Så kan vi også have Messi, hvis det er. Kom så. Hvem? Vi går efter argentinsk her. Hvem har vi her? Lallana. Vi tager Lallana. Argentiner. Perfekt. Vi tager ham her. Det bliver altså... Vi kan altså også få en Juan frem. Vi tager Juan frem. City forsvaret. Så får vi altså en lækker Real Madrid-bakke her også, ja. Og Joe Hart, det bliver altså lige en trekant her. Så er Luis van Gaal. Foot draft oversigt. Hvorfor kan vi ikke spille mod kvinderne? Spille mod Dortmund. Foot draft. Så er vi... What? Er vi allerede i gang? Jeg er bare lost. Føles det vildt det her, mand. Det føles så mærkeligt og vildt, og jeg ved ikke hvad på det samme tid. Ej! Ja, jeg tænkte nok, dommer. Yes. Ej, sprayen! Det er sprayen! Sprayen. En fin. Hvor er det en fin. Sprayen er der stadig. Shut up and dance with me. Nej! Ja! Yeah! Var det godt reddet? Joe Hart helt ned og glide. Så er der væk med den. Yes, hvor er det der perfekt. Yes! Aguero, han gør det. Han gør det simpelthen. Han rynker. Ja. Hvor er det fint det der. Skal vi have det første lopmål? Gik den ind? Holy moly, et mål. Så er det den der. Han rynker igen. Ja, det kommer de. Sådan, så er der Aguero igen. Det er bare lige en små toe-taps. 3-0. Sådan der. Hvor er det? Sådan der. Fantastisk. Er det et fint træk, vi er ude i? Så gør han det. Det der... Ja, han stoppede på bolden, og så scorede han. Kom så, boldmand. Kom nu op. Joj, Joe Hart, hvor er du fantastisk. Skal vi lige lave The Dream. Bam.
Desværre. Pæs. Han accelererer, så er han der. Det bliver simpelthen til Lallana et mål i sidste omgang her, hvor er det fantastisk. Med oplæg af Aguero selvfølgelig. Hvis I kunne tænke mig at se mig prøve at spille kvinderne i FIFA, så se med i næste video. Fordi jeg tror simpelthen, vi tager af for den her gang. FIFA 16, det glæder mig sygt meget til. Jeg har allerede fået mere blod på tanden her, og mere lyst til at spille efter jeg får lov til at prøve demoen her. Så i hvert fald, husk at give videoen en like, hvis du kunne lide videoen, og husk at subscribe til kanalen, hvis I vil se mere for mig af. Og så tror jeg, vi skal tage af for den her gang. Og så ses vi ellers ved... Okay.